Der har jeg været passet min mor. Jeg er faktisk meget mere ked af det, end jeg vil sige, for jeg kan jo ikke tælle mig nu, hvor jeg er. At det var, det er sådan noget igen, ikke? Hvor skal jeg være høflig? At du synes, jeg havde tabt mig, tabt mig, tabt mig. Men det har jeg også. Det er holdt op, at hun har tabt sig, det der stress, eller hvad det er for noget, ikke? Ej, var hun tabt sådan. Ej, hold da op, ikke? Er du sådan, har du ikke tabt dig, du også indfældende i ansigtet, sagde hun. Jo, men der var bare, jo, men det er også rigtigt nok, at jeg var stresset. Det var sødt, at du spurgte, hvordan jeg havde det, men... Men jeg må ikke sige, at du var tykkere end nogensinde. Du virkelig havde taget på. Men det må jeg ikke være bekymret for dig. Ja, jeg var fuldstændig udpint, og det har jeg været længe. Men ja, så... Det er ikke... Jeg måtte intet sige til dig. Det måtte jeg ikke. Sådan uofficielt. Man så ikke kvinder, som er runde og overvægtige. Men I havde gået og snakket, eller et eller andet, tror jeg. Det virkede sådan. Nu kom jeg raslende igen. Se hende lige en gang, ikke? Der var ikke nogen, der aflastede en. Der var ikke nogen, der spurgte, hvordan man havde det. Der var ikke nogen, der talte med. Der var ikke nogen, der græd med. Det var mere sådan bekymret for mig, det betyder nærmest... Det er næsten tvangsbehandling, ikke? Eller der var ikke nogen, sådan vi kunne tale med. Der var i det hele taget ikke nogen information. Men jeg var sådan blevet tynd. Jamen, det var det forfærdeligt, hvor hervet jeg var. Det er ikke ret for at vide, at du ser hervet ud. Nej. Jeg ryger og drikker ikke. Nej, det gør jeg ikke. Men det er jo udpint, ikke? Jeg må ikke sige til dig. Intet. Der var et eller andet inde med at sige. Jeg vil sige nej. Du er stadigvæk noget ret lækkert tøj, du har på, faktisk. Men nej. Og jeg kan ikke lide... Altså, jeg vil ikke, jeg synes ikke, at GTP blev så kraftig, overvægtig. Og der sad en pige ved siden af mig i bussen, da vi skulle op og besøge min mor på plejehjemmet allerførste gang. Hun er der ikke mere, og det kan være sin grunde til det. Det kan være alle mulige grunde til det. Jeg prøver at være empatisk, men det er svært i de her tider her. Hun sad og spillede på et eller andet, med en eller anden kæmpe gevinst, ikke? Hun var næsten svært ved, at jeg så, hun spillede. Altså, hun kunne høre det, hun talte også om det. Og sådan hele vejen ind af porten til plejehjemmet, døren der, ikke? Slukket, når hun kom ind. Normalt lurer jeg ikke på folk, men det går begge veje. Du siger alt, men til mig, som jeg bliver ked af. Som jeg bare skal tage som en rigtig, rigtig sødt udtryk for bekymring, ikke også? Det er bare enormt venligt og omsorgsfuldt ment, ikke? Du har været så bleg. Du ligner altså. Jeg kan huske i folkeskolen, at I må gerne tude med mig. Jeg er sådan en rigtig tudeprinsesse der. Jeg er sådan en forældet sådan en... Jeg er mere en af de der pity, self-pity women der. Altså det der, jeg havde puttet for meget pink øjenskyg på, ikke? Klassens hestepige. Der er ikke noget, som gælder. Det gælder, jeg elsker heste. Det er dejligt, at jeg har haft masser af veninder, der red. Der var også nogen, der havde, hvor forældrene havde råd til at købe en hest, og så var der nogen, hvor de ikke havde råd. Og så er der nogen, der ikke fik lov, og så er der nogen, der ikke havde lyst. Ikke? Men hun var måske sådan noget, hun ville sige. Nogen ville kalde hende lidt fireskoven. Men det må jeg jo heller ikke sige til hende, at de havde gået og snakket om, at havde det. Det var på lejretøj nu. Det frygtelige med alt det pink øjenskyg, jeg havde taget på. Ham der, som de alle sammen var, sådan, de hang ud sammen med. De hang ud med en eller anden fyr, ikke? Kraftig stor fyr, men han var meget spændende og kreativ med blå hårtøj og alt muligt, ikke? Pigernes ven, og så måske nok helt ærligt ikke rigtig andet end det, hvad? For nu at være ærlig. Men han synes, jeg lignede sådan en rigtig narkoman, og det synes de andre også. Det så frygtede med det der pink øjenskyg. Jeg må ikke sige, at han var stor og kraftig. I var alle sammen ven med ham. Jeg kunne ikke lide, at han stadig spiste sådan nogle... Det var da lige der, det var kommet frem, de der tipsede sour cream and onion, kan jeg huske. Jeg har altid selv spist så mange tips, fordi, i hvert fald for øjeblikket, fordi det er vegansk, hvis jeg endelig er lækker sulten. Ikke? Og det er ikke særlig smart, det er absolut ikke. Det er noget af det mest usundt, tror jeg nok, af slik eller sådan noget usundt. Det kan jeg også is, vegansk is. Men det var sådan, når han spiste dem, så skulle han, det var sådan, at jeg blev introduceret for dem. Hold da op, tænkte jeg. Det var ikke nogen god. Og de var bare som venner med ham. De skulle også sove sammen med ham, når vi havde lejretur og sådan noget. Og når de var på udveksling i Danmark, ikke? Men det var kraftig fyr der. Blå og grønne hårdtøjder. Og de var meget. Jeg lignede, jeg var et eller andet. Jeg sidder der, og sådan, altså okay, der er nogen, der siger, du kommer med statement, ikke? Alle mulige misforståede dansere og artister og performer, der er blevet mobbet eller et eller andet. Stop. Få jer et liv, og verden er i krise, og så videre. Ja, verden er i krise. Verden er i krise. Jeg sagde, okay, men onion. Jeg skal ikke, nej, jeg havde ikke. Der er også perioder, jeg har haft med så forløb, jeg ved, med de her studier her, og så videre, hvor jeg har været meget accepteret og inde i varmen. Det handler om, hvor du passer ind eller ikke passer ind, og så handler det selvfølgelig om dine egne mønstre for din opvækst, og det famøse bagage, du har nogle reaktionsmønstre, der ikke er særlig hensigtsmæssigt, ikke? Og så passer du ind, så passer du ikke ind, og så følger du udenfor, så følger du ikke udenfor. Ja? Og så er der nogen, der er blevet mobbet på nervesammenbrudens rad, og sidder fuldstændig ødelagt bagefter, ikke? Så nogen, der har sendt det her for historien om Kim Skov, den vil jeg ikke anbefale for nogen som helst, vel? Altså, det er jo som at se en film fra 2. verdenskrig, ikke?
synes jeg, det er fuldstændig utroligt at se på, undskyld sammenligning, men når man sætter sig ind i hans sted, ikke? Det var da jo simpelthen en stakkels forfærdelig ensom menneske, det var utroligt at se på, fuldstændig. Undskyld sammenligning, nu taget jeg simpelthen om had. Jeg taler om de andre ting, jeg taler om simpelthen niveauet had, ikke? Det var bærligt, og så ser jeg bare sådan, okay, pas dig selv. Ja, pas dig selv, ja. Det kan være nogen, for nogen kan det være en lettelse, ikke? Lad være med at lave de her i dag, her. Det var, hvorfor man sådan, altså der havde jeg det også en gang med sådan, jamen, hvorfor må du godt sige til mig, at jeg sidder og hænger i barnet, så jeg er træt og skal til at smile. Der var en anden gang, der sagde til mig, altså, at hvis der var virkelig var en, der havde sådan en stor klumpet ud, eller et eller andet, eller et stort ar i panden, sagde han, det ville jo aldrig gå hen og sige til dem, fordi så ville de blive ked af det. Det skal være ordentligt, tror jeg. Det skal være ordentligt, ikke? Ej, det er så frygteligt med det der pink øjenskyg. Jeg sagde aldrig noget til hende, fordi du siger aldrig noget til den, der slog dig, eller hvad du har for noget. Fordi så bryder de jo sammen, når de finder, at de har gjort noget ondt. Det skal ikke gå begge veje. Det skal kun gå den ene vej, eller hvad? Det må ikke bare være tilgivelse. Du kan tilgive folk, men jeg ved også godt, at du kan ikke sikkert nogensinde få en indrømmelse. Hvad? Det er jo forvent. Nej, det kan man ikke. Man kan ikke forvente, at de vil se en som andet end en eller anden pivehoved. Der er aldrig kommet noget videre. Jamen, det mener man selv, man er, eller hvad? Det må ikke gå og sige, at folk hader dig, fordi de har jo så meget andet. Det er jo voldsomt dramatisk udtryk at bruge. Så er der nogle ting, der skal tages op til revision. Virkelig kraftige ting, der skal tages op til revision. Det skal ikke undre sig selv. Så man fandme også lande, man skal blive blandt udenom. Og vi skal lov til at være i fred. Altså lov til at være i fred, som jeg er lov til at være i fred. Som jeg er lov til at være i fred. Hvis du, altså, så kommer den her ekstrem krukket udtalelse. Hvis du ikke synes, jeg er særlig interessant og overgivet, hvis du ikke kan lide mig, så forstår jeg ikke, at du bliver ved med at opsætte mig. Ikke? Jamen, den er ret oplagt lige for øjeblikket.